Velkommen til første lærervejledningsvideo, som kommer til at handle om, hvad er GeoGebra, hvordan ser selve brugerfladen ud, og hvad kan man sådan overordnet bruge i menuen. Det første vi skal se på er, at jeg har åbnet programmet. Det ser typisk sådan her ud. Det kan se anderledes ud, hvis der er en anden elev eller lærer, der har fat i det, og derfor vil man gerne tilbage til start, til ligesom det vi kender. Vi har lige nu en tegneblok med to akser på. Vi har noget kasværk i midten her. Det er den her firkant, hvor man kan lave ligninger. Ude i siden har vi et algebra-vindue, der skriver lidt om, hvad det er, vi tegner. Det vi gerne vil have frem til i det her undervisningsforløb, det er elementær geometri. Og det finder man op i perspektiv. Hvilke nogle briller tager vi på? Vi tager de elementære geometribriller på. Så det trykker vi på. Og kommer over i det her vindue. Nu har vi en flot tegneflade her, hvor vi kan tegne de figurer, vi vil. Og undersøge lidt. Man kan slå, akser til herover, og man kan slå et gitter til, som er en meget rar ting at have, så man ved ligesom hvor man er. Jeg synes også tit det er rart lige at tage fat ved her flytte tegnefladen, så kan man tage fat i fladen og flytte den ned, så gitteret er i hjørnet. Eller så man synes de passer de tern, som man lige synes tegningen er. Hvis man nu skal bevæge sig rundt og finde en figur, kan det også være rart at have fat i. Men vi går tilbage til den her, og til at starte med her, der slår vi lige graferne fra, eller akserne. Så vil jeg gennemgå her fil, du kan åbne og gemme, ligesom i Word-programmer og Excel. Redigere, der kan du gå frem og tilbage, det kan godt være en fordel senere. Vis, der er vi igen akser, gitter og alle de her forskellige vinduer, man skal bruge. Lige nu skal vi bare bruge en tegneblok. Der er også perspektiver, det er det vi startede med, der skal man altid vælge elementær geometri til det vi skal bruge i hvert fald. Indstillingerne, der er nogle indstillinger, det kommer vi ikke til at arbejde med. Værktøj, der er en lang række værktøjer her, vi skal gennemgå senere. Mange af dem, det er dem, der er her som knapper, lidt mere brugervenlige, men ellers er der altså også en masse værktøjer her, man kan bruge. Til sidst så er der en hjælp-knap, den er ikke altid, det er hurtigere YouTube, hvis man har et problem. Men det var introen, sådan her skal det gerne se ud, når vi starter.